Prøv at høre. Vi bliver nødt til at skynde os lidt, fordi ellers så blåer det mit cover fuldstændig. Men hvad er det, der sker for Adam D.? Jamen, han begår den største fejl af dem alle. Altså, han bliver følelsesmæssigt involveret. Han forelsker sig simpelthen i Tabitha fra første X. Og sammen, der indtager de cannabis og andre euforiserende stoffer og narkotika. Altså, så vi gjorde det, at vi overvågede deres mødested ved at placere et kamera i en ule. Virkede det? Nej. Ulen blev stjålet. Ham der, Martin, ikke? For tredje y. Åh, wow. Ser han så godt ud. Hold kæft. En fed ule, mand. Ej, hvor er den fed. Ej, den skal jeg have. Så jeg tager Tag den. Tag ulen. Jeg tager den. Men hvordan ved I så, at Adam D. var dobbeltagent? Alle beviserne er, den her kunne være. Er du stadig her? Du har overhovedet ikke noget at gøre her på skolen. Men jeg har bare for at tale med den hemmelige politiagent. Hvad snakker du ikke? Nej, overhovedet ikke. Det kender jeg slet ikke noget til. Jeg er bare i liv. Ham, der arbejder undercover for at infiltrere de unge og deres kriminelle netværk. Jeg går da i 3.G.